Centers reporter Sille L. bliver ud for at interviewe scientologen Anna og eks-scientologen Laura. Vi vil også møde Emilia Bjell, som gerne vil være en del af Scientology. Hej og velkommen. Værsgo og sæt dig her. Jeg har sådan en her, og det er en e-måler, så det vil sige, at du skal tage fast den her. Ja. Med begge hænder. Sådan der, så står du bare helt af og lukker øjnene. Lukker øjnene. Du skal ned med skulderen. Ja, det ser ikke helt godt ud. Det gør det ikke. Nok kan se, så ligger du meget i minus her. Alt under den her streg, det er minus, og her går det jo rigtig langt ned. Så det er jo ikke særlig godt. Ja, jeg har simpelthen printet en test til dig, som du skal tage, og den er på 200 spørgsmål. Og testen den hedder Oxford Kapacitetsanalyse. Og der får vi simpelthen målt din personlighed og hvad du kan gøre bedre. Det du skal gøre, det er, at du bare skal sige ja, måske eller nej. Ja. Og du begynder bare, du har en time til testen. Hvad så, Emilia? Var det svært? Nej, det gik egentlig meget okay. Det er jo mange spørgsmål, jeg skal igennem. Ja. Skal jeg lige finde et resultat? Det må du gerne. Ja, jeg udskriver det lige så. Sådan der. Du ligger simpelthen i minus i stort set alle ting her. Kan du godt se det? Både personlighed og nervøsitet og usikkerhed og uansvarlighed og sådan noget, ikke også? Og det skal vi få rettet op på. Og du kan komme helt herop i noget plus 90, plus 80, hvis det er, at det er det, du har lyst til. For det er jo ikke rart at være ligesom dig. Så vi har faktisk en rigtig god bog, du kan købe for at komme højere op. Og så har vi også nogle anbefalede kurser, som er rigtig gode med en masse søde mennesker. Og jamen, det er helt vildt super. Og det koster ikke særlig mange penge. Men man skal lige betale lidt alligevel. Så det vil jeg gerne. Ja, det forstår jeg godt. Men så skriver jeg lige her under på, og så får du den her med hjem. Værsgo. Og så, så skriver jeg til dig en dag, hvor du kan komme. Så finder vi ud af noget. Ja. Super. Kan du så have det rigtig godt? Hej. Hej. Hvordan er det at være medlem? Det er rigtig fedt, altså. Vi har rigtig godt sammenhold, og vi lærer en hel masse nye ting, og det der, jeg synes, det er mega fedt at være medlem. Hvordan påvirker det? Altså, det påvirker mig til, at jeg gerne vil blive bedre, og jeg vil gerne komme højere op i ranken. Nu, jeg er rimelig højt op, men jeg vil godt højere op endnu. Så det påvirker en til at virkelig sådan udfordre en og se altså, alt det onde i øjnene, og så klare det med lethed og viden. Hvad laver du i din hverdag? Jamen, jeg tager imod folk, der har det svært, og så, som vi nok så lige om lidt, eller lige før, der hjalp jeg Emilia med en test, og jeg målte hende med e-måleren. Hvordan fungerer testen? Jamen altså, den der Oxfords kapacitetsanalyse, det er sådan en 200 spørgsmål om personlighed, og så svarer man egentlig bare der, og så får jeg svarene, og så viser den en kurve, så man kan se, hvordan personen er. Tak fordi jeg måtte komme. Eller selv tak. Hvad lavede du i dag? Jeg har lige været inde og tale med scientologen Anna. Hun var virkelig flink, og vi talte, og jeg sad og fik en test på 200 spørgsmål. Ja, ved du hvad? Skal du på kursus her? Ja, det skal jeg. Om en uge? Ja, ved du hvad? Det synes jeg, at du skal droppe. Det eneste, vi prøver på, det er at få dine penge. Hvorfor? Jamen, jo flere penge du betaler, jo højere kommer du op, og så tror du, du bliver et bedre menneske. Men det gør du bare ikke. Har du da prøvet det? Jeg har nemlig været derinde, og jeg meldte mig ud af det. Og det var helt forfærdeligt. Kan jeg godt melde mig ud af det, nu jeg har sagt, at jeg godt vil være med? Det bliver sgu nok lidt svært. Altså, hvornår var det, du sagde, du havde kursus? Om en uge? Jeg synes, du skal skrive til mig med fra. Sige, at du skal noget andet, du ikke kan. Fordi det ødelægger dit liv fuldstændig. Ja, det skal jeg nok tænke over. Tak for hjælp. Selv tak. Hvorfor vil du være medlem? Jamen, jeg gad godt være medlem, fordi jeg føler, at der er ingen, der kan lide mig, og jeg bare sådan har en dårlig personlighed, og det vil jeg gerne have rettet op på.
Men nu er jeg rigtig i tvivl, efter jeg har hørt, hvad Laura hun har fortalt til mig. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Men hvorfor er du i tvivl? Jamen det er jeg jo, fordi at jeg er bange for, at de bare tager alle mine penge og udnytter mig. Tak fordi jeg måtte interviewe dig. Selv tak. Hvorfor forlod du Scientology? Altså, jeg indså jo, at det var forkert. Jeg kom af med alt for mange penge. Alt for mange penge. Og så var der var jo chefen. Han var alt for grov. Det blev simpelthen for meget til sidst. Altså, det blev til så meget, at jeg vågner hver nat med mareridt og sved løbende ned ad panden. Og jeg er bange for, det er fordi, jeg er bange for, at de kommer efter mig. De har sagt, at de tror mig, fordi jeg ikke er medlem længere. Desuden så blev jeg heller ikke noget bedre menneske, eller fik heller ikke noget bedre tilværelse. Så til alle jer, der nu har en lille tanke i baghovedet om, at I vil være medlem med Scientology, jeg synes, I skal lade være. Aldrig nogensinde melde ind til Scientology. Tak fordi jeg Det var alt for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses næste gang.